PALS handler om at skabe et godt og positivt læringsmiljø, samtidig med at elevernes sociale kompetencer styrkes. Seminarieskolen er blevet udvalgt til at deltage i et 3-årigt PALS-projekt, men systemet praktiseres allerede i Norge med stor succes. Ryd op efter dig selv, inden du forlader klasselokalet. Det har noget med ansvar at gøre. Er der nogen, der kan prøve at fortælle, hvorfor har det noget med ansvar at gøre? Alle klasser undervises i PALS og de tilhørende regler. Så vil jeg gerne låne en blyant af Anton. Så rejser jeg mig op, går stille og roligt gennem lokalet hen til Anton. En af grundelementerne er at sætte ros og anerkendelse i front. Det kræver egentlig en del, at man altid skal tænke, i stedet for at sige, nu sidder der 2 og snakker derovre, så skal man tænke, der sidder faktisk 18, der sidder stille og roligt, og så skal man huske at rose dem og have fokus på det positive, i stedet for de der 2, som så ikke lige helt opfører sig ordentligt. Og ved at rose alle de her, der sidder stille, så kan det være, at de andre de finder ud af, de får faktisk opmærksomhed af alle dem, der gør det rigtigt. Det er da nok sådan den sværeste hurdle, fordi at vi jo selv er opdraget med at blive gjort opmærksom på de ting, vi ikke gør rigtigt, eller som vi kunne gøre bedre. Så skal man lige pludselig ændre kulturen til det modsatte, og faktisk gå og lede efter de gode ting, vores elever de faktisk præsterer. Som belønning uddeler de voksne såkaldte smart cards. Det er sådan nogle kort. Så tæller man den sammen med hønseringen. Ja, og så når vi har fået hem 500, så skal vi en belønning. Det er ligesom, man føler sig lidt mere værdifuld, fordi at det er sådan, at lærerne de siger, at du er god til, og så derfor får du en belønning, og så bliver man så glad, når man får sin belønning, for så skal man have det sjovt med sine kammerater. Hvor er det dejligt at se så pænt, de går på gangene. Gør I også det, når I går tilbage? Ja. Det var dejligt. Der var sådan en pige, der græd. Så tænkte jeg, at jeg ville hjælpe hende, fordi der var ingen, der hjalp hende. Hendes venner, de stod bare der og kiggede. Så hjalp jeg hende, og så gav de mig et smartkort for at have hjulpet hende op til læreren. Hele skolen er omdannet til trivselszoner, hvor der er 3 grundregler. Ansvar, omsorg og respekt. Hvis man har respekt over for hinanden, hvis en han slår sig, så man siger det til en voksen. Eleverne er meget sikre på, hvad det er, reglerne og forventningerne er til dem her, fordi det er det samme over hele linjen, og det gør, at det giver dem sådan en tryghed. Og omsorg, det betyder, at hvis der er en, der græder og der er slået, så hjælper man en. Ja. Hver klasse samler deres kort og tæller dem dagligt. Et bestemt antal kort kan indløses til en fælles belønning for hele klassen. Skovtur eller maddag, eller komme ud en tur i skoven. Eller man kunne få suppe. Eller man kunne få tomatsuppe. Eller man kunne få boller, eller man kunne få pandekager. Eller man kunne få varm kakao. Og så kan man aftale med sin lærer, hvordan det er, hvor mange kort man skal op på, før man kan få en stor belønning. Vi skal op på 1000. Hvad er det, vi sparer sammen til? Jeg tror, det er sådan en spilleteam. Ja. Sådan en legeteam. Ja. Hvor en time, hvor vi jo spille PlayStation og sidde i sofaen og hygge os sammen og sådan noget. Så når vi har fået 500 kort, så skal vi i computerrummet. Ja. Det kan være at besøge vores gamle lærergården. Eller skøjtehallen eller film. Alle voksne på hele skolen er med i PALS. Rengøringspersonalet tjekker hver dag, om eleverne har ryddet op i deres klasseværelse og om toiletterne er pæne. De klasser, som har efterladt deres lokale pænt og ryddeligt, får herefter udleveret et kort. Der er rigtig mange, der er meget positive, og der er rigtig mange, der er meget, meget dygtige til at arbejde med det. Også i Dussen undervises børnene i PALS. I dag, der skal vi snakke lidt PALS. Og vi skal snakke om det, der hedder respekt. Seminarieskolen tilbyder også forældrerådgivning med udgangspunkt i PALS. Det er et tilbud, vi har her på skolen, som til forældre, hvor de sådan synes, at de er kørt måske lidt af sporet i forhold til en opdragelse, at de har svært ved at trække i land i forhold til almindelige husregler, hvordan man skal opføre sig i en familie. Gennem rådgivning får forældrene en række praktiske værktøjer, som de kan bruge til at løse dagligdagens problemer. Altså man skal bare lige have hjælp til at måske at vende skuden en anden vej.
Og det synes jeg faktisk, at de går ind og føler sig ikke mindreværdige, fordi de kommer og beder om hjælp. For elever med problemadfærd tilbydes en særlig check-in, check-ud-ordning. Det er en system. Det er baseret på en barn møder ind lidt tidligere om morgenen til en smilende ansigt. Byder dem velkommen. Hvordan har din aften været? Hvordan har din morgen været? Hvordan skal din dag forløbe? Hvordan ser din schema ud? Og så send dem ud i skolesystemet. Så har du den første team her. Det var klassens team. Er noget, der bliver besværligt af, eller tror det går fint nok? Ja, det var godt. Det var godt. De får en schema med, som lærerne skulle udfylde, hvordan det er gået. De skal samle nogle point. Lidt smartcard-agtigt. Men i stedet for at få et kort, så bliver det noteret. Ja, kom indenfor. Og lige værsgo og sæt dig ned. Efter skoledagen er slut, evalueres dagens timer, og der tildeles point. Jamen, der har du. Hele 32. Det har været en rigtig god dag. Hver uge tælles pointene sammen, og er resultatet tilfredsstillende, gives der en lille belønning i skole og hjem. Det kan være, at de får en halv times frilæsning, hvor de andre har matematik eller hvad det kan nu være. Og så derhjemme, det kan være, at de slipper for opvasken. De får en halv time ekstra på computeren, eller hvad nu forældrene de kan selv finde på. Det kan sagtens være, fordi de har nogle sociale problemer, de har nogle faglige problemer, det kan godt være, at de har nogle problemer hjem. Og det skal være et sted også, hvor de kan komme ind om morgenen og sige, nu skal du høre, hvordan min morgen har været. Eller da jeg kom hjem i går, det var så skidt. Spørger vi børnene, ser Pals ud til at være en succes. Sidste år der har været meget larm. Ja, i forhold til i år. Der er det kun i engelsktimerne, der er larm. Vi kan godt mærke på nogen fra vores klasse, at hvis de får sådan en smartcard, så ved de godt, at de har gjort det rigtigt. For eksempel i starten, lige dengang, der var alle helt desperat for at få de her kart, fordi det var helt nyt. Så der var helt ro i timerne, og alle de sad bare med hånden op og ville sige noget der. Det var rigtig sjovt at se, synes jeg. Yeah. Ja, de har hjulpet en hel del. Især i vores dansktimer og i matematik. Vi kan godt få lidt hovedrysten fra Pals eller LP eller hvilken. De synes bare, det er sådan nogle hurra-ord, og måske også sådan lidt en fjollet løsning. Men jeg synes jo faktisk, vi kan se, at det har nogle positive effekter. Vi bliver vores ansvar bevidst, synes jeg. Og bliver, synes jeg, noget mere professionelle i vores tilgang til det at holde skole.